godt. I dag der skal vi prøve at lave noget dressurtræning. Der er nogen, der har spurgt mig omkring, hvordan jeg laver mine øvninger og mine samlinger med hesten, hvordan jeg træner det. Så det vi prøver at gå ind på i dag, det er sådan set det grundlæggende i dressuren med dine øvninger og dine samlinger. Det, der er det vigtigste ved samlingen og øvningen for den sags skyld også, det er overgangene fra hesten. Jo bedre overgangene kommer, jo bedre kan du lave det næste. Og det er altid begyndelsen af øvningen og begyndelsen af samlingen, der er vigtigst for at kunne fortsætte. Så er det godt ske, at samlingen og øvningen kun bliver 20 meter eller 50 meter. Men det er et godt udgangspunkt for hesten til at starte rigtigt, kan man sige. Så det vi arbejder bare med, det er at vise, hvordan jeg træner det, og hvordan Safian er på i øjeblikket. Som sagt, der er en små, ja nu er det meget små 14 dage, kun en uge til DM-ugen starter. Og hvad det hedder, vi må allerede få lov til at komme op med hesten om tirsdagen, har jeg lige fået at vide, så vi regner med at flytte hesten op tirsdag eftermiddag. Men nok om det, og så prøver vi at køre noget dressurtræning nu her. Safir, kom. Nu prøver jeg at snakke samtidig, mens jeg kører ham. Han reagerer meget på stemmen, så han er meget følsom på min stemme. Nu her til at starte med, så prøver jeg bare at køre ham lidt dybere ned, så han bare ligger let foran hånden her. I kan se igen, viser jeg bare en lethed i hånden, og det er det, jeg også vil vise i dressuren. Han ligger en lille smule for dybt til at gå dressurprogrammet, kan man sige. Det er jo ikke der, jeg vil have ham til at gå, når jeg kører dressuren. Der skal jeg gerne have ham lidt højere op i nakken. Og det gør vi simpelthen ved at få lavet de halvparade udvendige hånd lige så stille og løsne hånden, så vi lige så stille bygger ham op og støtter mere op i den udvendige hånd. Der. Så kan vi prøve at tage noget samling. Samlingen den kommer jo bagfra, så jeg skal jo faktisk drive samtidig, mens jeg siger samle. Kom, samle. Og igen slip hånden, så han kommer op og bærer sig selv. Samle. Åh. Åh. Ja, og drive. Samle. En anden ting, jeg prøver altid at gøre, kom, det er at gøre det med en hånd. Fordi hesten den skal kunne gøre det. Alt samling foregår med en hånd i de nye programmer. Så det er sådan set, at du skal prøve at arbejde med din hånd, så den, hvis du kører med to hænder, så gør det ens med dine hænder, så de er ens sammen. Ligesom om, hvis du kørte med en hånd. Og samle. Sådan der. Vi skifter lige vold. Samle. Samle. Og pisken på igen for at drive. Op og let. Så prøver vi næste gang, vi kommer rundt i svinget her, så prøver vi at lave en øvning ned ad kortsiden her. Så igen, bare forberede hesten. Lave noget mere samling, så vi trykker bagparten op under ham. Og samle. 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 Ret op. Støt op på udvendig hånd. Samle. Så vi og tilbage igen. Samle. Så jeg gav kommandoen til ordet. Så jeg blev klar, og så gav jeg kommandoen til øvningen. Jeg prøver igen. Safir. Samle. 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 Igen. Samle. Safir. Sådan der. Samle. Se, nu er han klar. Og
så kører vi ham ned og lidt igen. Sørg for at køre så korte intervaller som muligt, så vi ikke kommer til at køre hesten træt. Det er lige så vigtigt, at hesten kommer ned og slapper af igen, så den får strukket halsen og kørt frem og ned, så vi har letheden i hånden igen. Så den bare ligger der og suger på hånden. Sådan der. Så skifter vi lige bolden igen. Stå stille, Safir. Stå stille. Det er jo sådan set det, jeg havde regnet med at fortælle i dag omkring dressuren og øgningerne og samlingerne. Jeg håber, det var noget, I kunne bruge. Altså, det er den måde, jeg træner på. Det er vigtigt for mig at fortælle, at øgninger og samlinger, det er i korte perioder, man træner det. Så op mod stævnerne, og jo stærkere hesten bliver, jo mere kan man lægge pres på, jo mere kan man lave de fulde øgninger og lave øvelserne, så det passer til programmet. Det, jeg også gør meget ud af, det er, som jeg sagde, det der med, at jeg sagde, at når du laver den samlede trav, så sørg for at gøre det, når du kører med dine hænder, selvom du kører med to hænder, og det foregår i samlet trav, så prøv at gøre det så en som muligt med dine hænder. Prøv at efterligne, at du kører med en hånd, selvom du kun kører med en hånd eller to hænder, så prøv at efterligne, at du kører med en hånd. Så når du så skal til at køre med en hånd, så har du allerede, hesten har fornemmelsen af, at det er det samme, du gør, selvom du har kørt med to hænder. Øgningerne, prøv at køre